Halløj! Velkommen til. Vores aktivitet, det er en leg, man kan lege i naturen, hvor man skal kramme et træ. Vi har også en anden QR-kode, hvor reglerne står, og hvor vi har tilføjet nogle sådan kendetegn ved de forskellige træsorter, så man måske lidt kan føle og læse om barken og gætte, hvilket træ det skal være. Yes. Og det basically, hvad simpelthen går ud på, det er, jeg får bind for øjnene. Og så vil jeg tage Rasmus hen til et træ. Og vi forvirrer ham lige lidt, så han ikke ved, hvad det er for et træ, han er på vej hen til. Går en omvej. Og så kommer han hen til træet. Og så skal han kramme det og mærke godt efter, om han kan gå ind og få øje på nogle af de her kendetegn, der er ved træet. Og så fører jeg ham væk igen efter et stykke tid. Så går vi hen til, hvor vi startede. Det var her. Lad os sige det. Og så må Rasmus tage hans bind bag. Og det Rasmus nu skal, det er, at han skal ud og prøve at finde det træ, han har stået og krammet.